Jeg hedder Laurits Bjørn fra Ydestrevel, og jeg er elektriker og alarminstallatør, og vi har lavet alarm- og videoovervågning her hos Martin på Væggeløs Håndbryg. Her hos Væggeløs Håndbryg, der skal jeg jo lave håndbrygget øl, men jeg skal også lave gin, rom og whisky. Og det har været rigtig vigtigt at finde en løsning, som gjorde, at jeg kunne sikre de værdier og al den tid, der bliver lagt i det. Så derfor har det været en rigtig god oplevelse at have Idestrup el på sidelinjen, og jeg synes, vi har fundet en rigtig god løsning. Så her har vi sat kamera op, der holder øje med døren, og vi har sat en bevægelsesdetektor op med glasbrudsdetektor i, som så, hvis der er nogen, der smadrer glas i døren, så går alarmen i gang. Og hvorfor så vælge Idestrup el? Et, det er tæt på. Jeg synes, det er yderst fornuftige priser. Det er top professionelt udført, og jeg har fået en løsning, som sikrer min virksomhed.